Velkommen til endnu en episode af Risk FC. Så ja, lige nu er vi i gang med sæson 2. Jeg har stadig 210 millioner euro i transferbudgettet. Så jeg vil lige se, hvad vi skal have lige nu. Der er nogle spillere, der poppet op, som jeg overvejer at købe. Fordi jeg har haft i tanke det, Messi er en af dem. Jeg kan ikke købe Ronaldo, men jeg kan købe Messi. Og jeg havde tænkt, ved du hvad, hvorfor ikke? Jeg har også Heung-min Son, som jeg også virkelig stærkt over at købe. Cancelo er jeg også sådan lidt. Fordi jeg havde tænkt på, ved du hvad, jeg har så meget penge lige nu, så jeg burde nok bruge dem på noget mere, lidt bedre spiller, vil jeg nok sige. Så derefter tænkte jeg, tror ikke, jeg vil at købe Nico Williams. Og så tror jeg, jeg venter lidt med at gøre noget med resten. Så har vi officielt fået solgt Renato Tapia, eller Tapia, for 18,5 millioner. Jeg føler, jeg kunne have fået lidt mere for ham. Ja, okay, godt fået 19,3, men ved du hvad? Cesco blev solgt. Åh, oh, god, det er et hårdt slag for os. Bror, det er Real Madrid. Der er ikke noget at sige til. Og så derfor siger du bare sådan en til det. Nope. Vores næste angriber ind. Jeg vil sige offensiv midtbane. Memphis Depay. Men ved du hvad, jeg tror, at Depay er en af dem. Okay, nu er jeg også i gang med at prøve at tænke på en midtbanespiller også nu. Okay, vi har Riqui Puig, som jeg er interesseret i. Bentancur kunne jeg også være rigtig meget interesseret i at købe. Thomas Lemarque. Åh, oh, Lemarque kunne rent faktisk være. Lad os se her. Hvem kan vi ellers få her? Så vi mangler Eris Unal. Så har vi fået Sonaldo ind i klubben. Hvor føles man, den siger, du kunne få ham for 35 millioner? Okay, 47,2. Ved du hvad, det kan jeg godt leve med. Spansk superstjerne, Daniel Parejo. Fra Chelsea. Og så vil jeg også skide slip på ranks. Selvom jeg godt kunne lide ham, men det betyder, at vi skal opgradere det og holde. Alright, let's go med vores første kamp denne episode. Okay, let's go. Poirot kom forbi til Libre. Oh, ja, det er vores bedste forspiller. Men det startfelt kan, det kan han ikke. Let's go, Poirot 1-0 til os. Godt mål, mand. Åh, prøv at se det der for Poirot, mand. Sætter ham af. Nå lige på at skyde den ind. Og vores første ligamål kommer fra selvfølgelig vores topscorer, Javier Puado. Let's go, kamp der er en halvleg her. Kan vi få lov? Okay. Godt blokeret. Åh nej, åh nej, åh nej, nej. Hold den, hold den, hold den, hold den. Hold den her i liv. Giv mig god. Yes, Jedi. Ah. Martin. Okay. Ja, jeg tror, jeg vælger at vente til det 60. minut. 9 minutter til, at jeg vælger at lave mine udskiftninger. Skal vi se Maxman. Finder Højbjerg! Åh, oh, for en indlæg, så er Maxman. For en 2-0. Ah, goddammit, det er præcis derfor. Ah, det er så irriterende, det der.
For mig kræver det tackle dem 40 gange eller et eller andet. Okay, måske ikke 40 gange. Okay. Så dejligt at se det her. Oh my god, det der pisser mig af nu. Prøv at se selv, så vi ikke lige pludselig bare blevet til... Ja, ved du hvad? Kom her, Pompa. Gaia, mand! Åh, oh, ved du hvad, du aner ikke, hvor meget lyst til at bare flække ham. Gaia, tag dig sammen! Jesus Christ, mand! Nej, rent faktisk alle sammen skal tage sig sammen. Lav en boat roll, i stedet for at lave det der Ronaldo... eller, ved du hvad? Er du seriøs? Okay, mål. Har du... Det her spil er så dårligt, mand. Det er utroligt. Kom så, St. Max, man. Du begynder bare at tage løb herfra. Memphis, oh my god. Seriøst, musician? Oh my god, man. Come on. I går fra at være helt dominerende, til lige pludselig selv tager bare hele efter os. Godt taklet. Come on! Yes, Memphis! Sidste 6 minutter, så scorer vi til 3-2, mand. Det er det sindssygt. I hans debut, mand. Oh my god, mand. Okay, ved du hvad? Sådan du kommer ind i de sidste par minutter. Både at du bliver skiftet ud. Jeg ved godt, du har været god, men... jeg har brug for, at vi skal vinde den her. Åh, goddammit, mand. Modric. Memphis over til Huming Son. Tudibus, hvornår har du været så god, Big Man? Okay. Okay, vi vinder kampen 3-2. Lidt for meget intens til min smag, mand. Fordi han er en af de bedste højreslags venstreback i spillet. Kunne jeg godt få mindre? Jeg kan godt få en 58. Ved du hvad, det er fint. Lad os starte med kampen her. Let's go her mod Getafe. Okay, let's go her. Vi begynder her mod Getafe her. Det er fair nok. Oh, ja. Memphis. Memphis! Oh, let's go! Let's go. Godt lavet Memphis Depay. I stedet for at være backup i Atletico Madrid, så kan du få lov til at være starter. Her for os. Vent, hvor var han ikke? What? Var han ikke nummer 7? Åh, nej, det er sådan, det er rigtigt, sorry. Åh, oh god. Hold, okay. Nå, det er ikke ham, vi lige har lånt, vel? Oh my god, det er det. Det er Ribeiro. Oh my god, vi har lige lånt ham for den sæson, for jeg tænkte, åh, oh, måske han er ikke god nok til os. Han lige skulle mod os. Wow, efter 5 minutter. Puado! Åh, oh, let's go. Jeg ved ikke, om jeg kan sælge ham. Han har bare været så god for mig. Godt se, Memphis. Come on, son.
Yes, son, let's go. 3-1, Heung-min Son score for os nu. Nu tror jeg, vi har fundet vores front 3 lige nu. Poirier i midten, Poirier på højre, Memphis i midten og Son på venstre. Se, Maxman, du kommer til at være min backup. Og let's go, det smukke set her også. Og Parejo, det var nok... Det var ikke lige for en bedst lavet dig, det der. Det var mere måden at skudte bolden på. Og han satte mig i der. Modric godt taklet. Højbjerg vinderen, yes, dejlig Memphis. Og til Heung-min Son. Og Kason, du mister den. Nej, du gør. Åh, her, det er en fejl for Getafe. Det kan være farligt. Puado. Oh my god, 4-1. There we go. Nu er vi fuldkommen i gang med det strøm lige nu. Fantastisk set. Son over til Memphis. Finder Puado. Mange tak. Jeg kan ikke sælge Puado. Det kan jeg bare ikke. Han er bare alt for god lige nu. Nej, Simon. Ah, det er skidt set mig, der er... Godt taklet, Cancelo. Modric til Cancelo. Fino Poirier kan gøre det tilbage. Memphis! Okay. Parejo spiller bare kort til Modric. Højbjerg, du prøver bare... Modric. Højbjerg. Oh my god. 5-1. Mange tak. 5-1 i slutningen af halvlejen. Jesus Christ. Det er... Ja, så... Meget bedre første halvleg indtil videre, Cancelo. Første halvleg får en 5-1. Det kan ikke være bedre. Okay, vi begynder med anden halvleg her i kampen. Vi får en 5-1 indtil videre, og ja. Og vi har taget bolden igen. Vi er fuldt ud dominerende lige nu over for dem. Jimenez, godt set. Åh, oh, det er smukt lavet. Okay, okay, det er det latterlige. Cancelo score nu 6-1, okay. Okay, okay, Cancelo. Wow, jeg vil bare sige, jeg prøver bare derfra, hvorfor ikke? Jesus Christ. Oh god, han sætter Jimenez af. Okay. Wow. Jeg vil sige, Unai Simon, han er lidt shaky lige nu. Vi så scoret, okay. Mul... I'm sorry, Unai Simon, hvad var det der?
Blev den rettet af? Den blev ikke ret... Unai Simon, prøv at høre, det er virkelig shaky af dig, der. Modric, du bliver skiftet ud for Mendes lige hurtigt. For hvad er det? Jeg tror, jeg bliver nødt til at gøre det her lige hurtigt. Son bliver brugt som... Okay, what? Du kan spille angriber. Nej, du kan spille center for, men du kan ikke spille angriber. Ja, ved du hvad, Gerrard, du bliver også skiftet ud for Silva. Nå, ved du hvad, jeg tror, jeg skifter Jimenez ud. Ja. Og så tror jeg det. Ja, jeg tror ikke, jeg går så meget ned her. Jeg er meget forbavset over det der, Simon. Det er virkelig skidt debut for dig, det der. Du har lukket 3 mål ind mod Getafe, altså det... Især den der, den er jeg virkelig skuffet over. Den burde du tage. Se Maximin, Ja, se Maximin, han er iskold. Han vil gerne også sige, I skal ikke tænke på at lade mig være ude på bænken for længe. Fantastisk lavet der. Finder der, tager en trick ind af. Og fin næser den stille og roligt i hjørnet. Ingen chance for målmanden. 7-3, mange tak. Så er den der Gaia her med bolden her. Rico Mendes. Se Maximin. Godt vundet, Fernando. Okay. Godt lavet her, Silva. Let's go, en 7-3 sejr. Det tager jeg med glæde imod. Luis Chaves. Hvilket vil betyde, at jeg er blevet til at kigge efter en ny midtbanespiller her. Ja, yeah, jeg vil føle, at jeg godt kunne have fået mere for ham. Forhåbentlig kan vi godt slå det og holde her. Let's go her i gang. Jeg vil sige, at optakten stod der på at scoret 4 mål i 3 kampe, så han har bare ikke stoppet med den målscoringsform. Mendes, der vi går. 1-0. Oh my god, det er fantastisk lavet. Nej! Goddammit. Jeg skulle ikke have taget Keller Navas ud, det er min fejl. Jesus Christ, jeg spiller bare bolden rundt. Fantastisk dejligt. Poirot, du bliver bare ved. Memphis! Let's go! Endelig, man! Jesus Christ! Det er vigtigt. Okay, jeg tror, jeg laver mine udskiftninger nu. Modric, du kommer ud for Parejo. Ved du hvad? Den eneste udskiftning, jeg laver for nu. Mendes! Yes! Hvor er det vigtigt, det der. Okay, det der var alt for intens efter min smag. Okay, jeg ved godt, vi var foran 2-1. Vi havde vundet den kamp alligevel. Men jeg tager med glæde mod en 3-1. Okay, jeg har ikke fået nogen flere beskeder for nu. Så nu kommer jeg nok til at tjekke efter. Wow, Liverpool, så har vi Elliot på mindre. Wow, okay. Jeg kommer til at tjekke efter måske en backup-angriber. For jeg har ikke det største tiltro til Martin. Og jeg må indrømme, Kaelor Navas lige nu for mig.
Jeg vil næsten sige, at han skal være en starter for mig, og Jarai over i sælge. Men ja, jeg tror ikke, jeg kommer til at gøre så meget mere, fordi det er januar transfervinduet. Januar transfervinduet, sommervinduet. Jeg tror, at det eneste, jeg kommer rigtig til at gøre her, kommer til at købe endnu en central midtbanespillere. Og en backup angriber. Og så måske, hvis det skulle være... Ja, jeg tror, jeg køber mig en backup venstreback. For jeg har brug for en backup venstreback. Så ja, jeg håber, I nyder det her video. Hvis I vil like, subscribe til kanalen, hvis I er her. Husk at trykke på den notifikationsklokke, og jeg får set en rigtig god dag.